Regn er en gave fra himlen, men nogle gange falder hele gaven ned på en gang. Wow, så er der vand over det hele. Så hjemme hos os så har vi lavet god plads til vores regnvand i haven. Nu har vi gratis vand til blomster og fugle, og solen skinner. Og når jeg bliver stor, vil jeg også bruge mit regnvand. Brug dit regnvand. Se de mange smukke muligheder og gode ideer på ditregnvand.dk. Brug regnen.